Det var en lidt blid start. Nu skal vi virkelig ud på internettet, der hvor vi alle sammen er aktive og efterlader os en masse spor. Esben og Jan, på undoit.dk, der kan man få fjernet en tus, hvis man fortryder sin tatovering. I skal nu svare på, er det flest mænd eller flest kvinder, der fortryder deres tatovering? Ej, man har sagt mange håbløse ting her. Ja, jeg skulle lige til det. Kast dig ud i det. Nej. Men jeg kunne forestille mig, at der ville være visse... du vejer dine ord nu. Så meget. Nej, man tænker, hvem har fået mest håbløse tatoveringer lavet? Kvinder. Kvinder, sagde du lynhurtigt? Meget hurtigt. Ja, okay. Hvorfor? Er det fordi, de rejser der til Australien, hvor de har fået en form for fisk på anklen eller sådan noget? Jamen, jeg tror bare, at der er det her med kvinder, de kan lige pludselig finde ud af... Åh, kæft, det var en dårlig idé. Og der er vi mænd nok bare lidt mere... Ja, man er mere stedig og vil indrømme. Ja, den ja, der... Ja, og så tænker man... Den kæmpe drag på ryggen. Den var måske ikke en god idé, men jeg skal ikke gå her og... Altså, det der fuldmåneskema her, det fungerer for mig. Ja, der er også noget paradoks ved at få fjernet en no regrets. Altså, det giver ikke. Ja. Det giver ikke rigtig mening. Selvom alle jo burde få det gjort. Jeg har hørt så mange historier, jeg kan simpelthen bare ikke nævne nogen af dem her. Det er med folk, der har... Nej, det er ikke noget. Ja. Men jeg tror, vi må gå med kvinder også, fordi det er dem, der nok... Er du med på den også? Ja, det er dem, der ændrer holdning mest i løbet af... Ja, I danser på glas derovre. Ja, det men I mener, at kvinder fortryder deres tatovering? Lad os prøve at se her. I får et like. Er der nogen af jer, der har tatoveringer? Jeg har sjovt nok ikke tatoveringer. Jeg har fuldmåneskemaet. Ja, du har fuldmåneskemaet. Det er måske ikke helt det samme, og jeg ved ikke, hvorfor det lige falder mig ind nu, men du er jo omskåret, som også er en form for tatovering. Ja, men den kan jeg jo ikke ringe til Undoit. Nej, altså.